Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil køre en idrætshest igen, det gør vi hver uge, det bliver, og vi grinder det her shit her. Vi er, så vi skal nå de 100 inden årets slut, så det er sikkert næste uge er der kun en idrætshest, desværre. Så det er det, men det er sådan lidt, fordi jeg vil, det er for at forberede det første content her til ugen efter. Så glæder jeg. Nå, vi skal smage det der Monster Ultra Black, som jeg har glædet mig til at smage. Jeg har smagt den før, men jeg var ikke så vild med den. Det skulle være den, jeg mindst kan lide. Men den skal også smages. Dufter fint. Okay, det smager bedre, end jeg husker den. Det smager godt. Den er god. Den er top 6 stjerner, 6 stjerner, den er god. Vil jeg sige, den er bedre end lidt af? Er den bedre end blå? Nej, den blå er bedst. Den blå er bedst. Og den er nok god. Jeg vil sige, at den er nummer... Vil jeg sige... Ærligt, så kan jeg faktisk sætte på, så det mærkeligt. Jeg kan bedst lide den blå, så kan jeg lide den hvide, og så den røde, og så den her. Og så den... Og så må det være den lille af, og så... Nej, faktisk, jeg er træt af lille af, for jeg har for meget af det. Jeg spiller igen. Blå, den her, hvid, rød. Jeg har stadig været på igen. Sorry, guys, det er uncut det her, så vi jo lige på igen. Blå, rød, hvid, den her, og så den hvide. Og så, den orange, og så, nej, så den gule, så den orange, så er den lille af. Det er sådan lidt forvirrende det der, men ja, jeg laver en ny video, hvor jeg siger, hvad er min yndlingsult, at det er sukkerfri. Så husk at like, så gør jeg, vi ses i min næste video. Bye guys!